Men altså næste forår er det så 5 år siden, jeg har været fuld eller drukket alkohol. Så er det også på tide at komme i byen snart. Jeg har drukket en øl i 4 år. Men lad os vente med det til næste år i hvert fald. Nej, det vil simpelthen virke, det vil være for mærkeligt at gå i byen nu, med ansigtsmaske og coronapas og sådan noget. Det vil virkelig mærkeligt. Så vigtigt er det heller ikke for mig. Så han kører sine stamkunder der til coronavirus-test, så de kan sidde og drikke. Så er det næsten før, så kan han jo også hente dem om morgenen i bilen. Så kan han hente dem om morgenen, hans stamkunder. Så kan han køre dem ind til hans værtshus, så de kan sidde og drikke deres penge op. Og så kan han køre dem hjem i seng igen. Nej, det savner jeg ikke meget at bare sidde og drikke mig fuld på værtshus. Det gør jeg ikke. Det skal ikke være nu. Men nogen kan jo godt styre det. Nogen kan jo bare godt drikke de der 4-5 øl eller sådan noget. Og en genstand, og så går de hjem. De drikker så ikke helt i hegnet der. Yes. Det er der det samme til morgen her. Så har jeg ikke engang spildt på min nye t-shirt her. Nej, ikke nye t-shirt. Jeg tager rent t-shirt på. Rent t-shirt. Yes. Det var det hele der. Lad os tage en sat mælk mere. Yes, lad os bare drikke det hele der. Ja. Lad os komme ud herfra. Jeg gider ikke at vaske op nu. Stiller jeg bare et bløde der. Jeg skal bruge den tallerken i morgen her. Yes, men det var min dag. Jeg vil bare ligge og glo fjernsyn nu. Yes, 20 minutter. Lad os komme ud her. Yes, lad os fjerne den mælk her. Yes. 7:05. Det er fint nok. Yes.
lad os bare putte det bløde. Jeg gider ikke mere derinde. Tallerken lidt af her. Spidt lidt vand over det hele, eller hvad du så det om. Lad os vaske den af her. Du plejer at vaske den af her. Så den ikke lige pludselig ligger her 14 dage. Jeg har ikke flere kartofler tilbage her. Det er altså det sidste kartofler. Det sidste kartofler og sidste medister. Heller ikke mere medister, heller ikke mere brun sovs. Så der er så ikke mere tilbage. Så er der en masse andet, der er pølser og koteletter og alt muligt. Men ikke mere med dister. Lad os lige få den på plads her. Det jeg skal lige køre ned her, skal lige huske det. Det er til i morgen det her. Jeg skal lige tørre den af her. Bare lige lade den køre ned 20 minutter nu eller sådan noget. Og lad os putte den anden pølse der i en plastikpose. I en frysepose, så den ikke fryser. Her. Den skal lige køles ned også lige 20 minutter nu. Det er til søndag. Yes. Og skal vi tørre bordet af her. Der er stadig mere af det der franskbrød for snart 5-6 dage siden der. Yes. Og lidt vand her. Jeg må lige kigge på det senere. Jeg gider ikke mere nu. Og så tager det øje her. Yes. Det var det hele der. Så lige hænge væskestykket op også. Yes, men giv han en god weekend også. Og varme af jer der. Klokken er 10:07, der skulle det ur ud her. Det er ægur, det fik jeg, og min mor også. Det har jeg faktisk fået to af. Hvor det andet er, det ved jeg ikke lige nu. Det står over her. Yes, jeg får to. Yes, drik det mælk også her. Åh ja. Åh ja. Skål. Åh ja. Yes, bedre end 0. Yes, giv en god weekend. Yes, cut.